Playmobil præsenterer. Babu, babu. To tilskadekomne børn ankommer til hospitalet. Røntgenafdelingen. Og operationsstuen er slet ikke skræmmende. Den er faktisk ret flot. Vroom. Jeg kigger lige forbi tandlægen, og så kan vi tage hjem. Lad os gøre alle tilskadekomne og syge børn raske igen på det nye børnehospital fra Playmobil.